Schøtz-Krets Hørsholm. Jeg bevarer mindeni, når klokken den slår 12.05, og du åbner døren op til dit monarki. Du er lige hvad jeg har brug for, og hvis jeg kunne, ville jeg være din mand. Din tunge er skarp som en pisk, din hammer rammer hårdt, ikke som de andre skvattede journalister i vores land. Og du har øje for detaljen, din er så skarp som en narkohund. Du mobiliserer din trolde her, og sammen med oberst Viking står den klar med det vunds. Du elskede og frygtede, er høj som lav og som tyk og tynd. Magteliten den får kamp til stregen, og noget siger mig, at du kun lige er begyndt. 24/7 er heldig at have dig uden tvivl, den bedste de har. Og jeg håber de behandler dig med respekt og forgylder dig med et klækkeligt honorar. Og for mig er du en dream come true, en lækker kvinde er utroligt format. Dit intellekt lader ingen i tvivl, det er som en kilde, ja som en utømmelig vidensautomat. Så kære Kirsten Birgit Schøtz-Krets Hørsholmer, som du forstår, er jeg ramt af Amors pige. Min vådeste drøm er en tur helt ned til Paris med dig. Bare ring, så tager vi min bil. Og jeg er altid skættet fyldt med Grand Marnier, blommer i Madeira, og hvad vil du have? Så tager vi en snak om livet, og bliver vi fulde nok, kan vi blande vores DNA. 24/7 er heldig at have dig uden tvivl, det bedste de har. Og jeg håber de behandler dig med respekt og forgylder dig med et klækkeligt honorar. For mig er du en dream come true, en lækker kvinde af helt utroligt format. Dit intellekt lader ingen i tvivl, det er som en kilde, ja som en utømmelig vidensautomat. 24/7 er heldig at have dig uden tvivl, den bedste de har. Og jeg håber de behandler dig med respekt og forgylder dig med den klækkelige honorar.